tidligere på RSA. En lussing, flere lussinger, og alle lussingerne. Altså, jeg bad om svære danske sætninger. Jeg bad ikke om, at I skal indsende jeres problemer derhjemmefra. Altså, I'm a woman beater myself, so I can't help with this, you know? Sounds like my childhood. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RSA-kanalen, hvor jeg, Lo Duvissim, bringer en ny episode af kendte YouTubers. Showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som I skal tage seriøst. I dag der kigger vi nærmere på Albert Dyrlunds nye sang, Venner for Livet, som handler om en flok børn, der placerer en kat foran et bilhjul, så den kan køres over. Derefter der søger børnene efter et sted, hvor de kan smide et skelet fra et uskyldigt menneske, hvor de til sidst fejrer det hele. Det er bare det, der gør mig glad. Du er syg, Albert. Eller det kan også bare være på grund af den store mængde hash, I alle sammen tager. Som åbenbart skal på de sociale medier. Smart. Virkelig smart. Albert har selvfølgelig en diskussion med sin mor om det hele, dog ikke med faren. Fordi han kan overhovedet ikke forstå moren, at hun ikke synes, at deres søn er det mest awesome menneske i verden. Fordi han render rundt og myrder katte, tager et uskyldigt menneskes liv og så bagefter fejrer det. Hver forældres drøm. Wow, jeg er virkelig kommet på et tidsspor her. Lad os lige komme tilbage til videoen og analysere den senere. Det er nu rart at have sangerens navn stående, når han nu skal være sådan en komplet idiot og stå så langt fra kameraet. Albert, hvad er forresten i status lige nu, efter du er startet på Tinder? Nu har jeg 1000 venner. Venner. Nu har jeg hele verden. Ja, altså, fordi 1000 venner, det er jo hele verden, ikke Albert? Hold nu kæft. Nu har jeg prøvet alting. Altså, med 1000 venner fra Tinder, der kan man jo godt komme til at prøve nogle forskellige positioner. Forresten, jeg håber virkelig, at det der, det er barndomsklip af dig selv, i stedet for bare klip af random børn, du ser på. Okay, det der ansigt, man lige giver sit offer, før man penetrerer dem, hjælper overhovedet ikke på det, jeg sagde. Jeg tror bare, jeg stopper her. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, den gav godt grin, og hvis den gjorde, så husk endelig at smide videoen et like. Husk også at tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch, hvor I kan følge mere på, hvad jeg laver i mit liv. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Hvad hedder det, børn, når I tager til Guldtuben, så bare klyng jer op i Julia Kobia, så tør Albert ikke at nappe jer. Og så kan I også give Julia falske forhåbninger om, at folk rent faktisk kan lide hende.